hun er gået derinde hjemme. Gud, og jeg er helt flad. Gud, er du flad? Vil du låne? Nej, det er i håret. Jeg ligner en sæl. Jeg har regnet med, at fru Olsen kunne tage, mens jeg blev tuppet lidt op. Nå, måske kommer hun tilbage snart. Ja, men jeg skulle have været der for 5 minutter siden. Jamen, kan du da ikke tage ham med? Nej, ved du hvad, hende der er så lang. Hun er ikke særlig børnevenlig, især i går for Bimmer. Nå, jamen han er da meget sød. Ja, men hun bærer nær efter, han væltede en hændeskyldning ned over hendes hvide pude. Den blev helt rødhåret. Det kan da være lige så pænt som det andet. Du, Maja, kan du ikke tage ham? Nå, jeg kommer til dag. Ved du hvad, har nøglerne så? Gud, nej, jeg kan. Jo, og hvis Rosen kommer, så kan du bare stille ham ind til hende. Maja! Og så åd den gamle bedstemor den store stykke uld. Ja, eller også var det omvendt. Ja, så åd den stykke uld den gamle... Ja, hvad er der nu? Maja! Nu er der en hane, der skriger igen! Nå, jamen det var da kedeligt. Jamen så gør noget ved det! Næ, vel nu hvad, du har virkelig passet dine dyr sent. Det skal jeg nok selv passe, hvis du bare vil tage dig af vandhanen. Nå, er det en vandhane? Jamen det kunne du have sagt straks. Jeg synes, du sagde, at det var en hane, der skreg. Ja, det gør den jo også sådan, så dyrene ryster over det hele. Altså, Mille, prøv at lukke op igen. Ja, jeg kan høre den helt til at hjerte med par sekunder. Så, digge. Hvis det nu sidder lige så stille, så skal jeg meget fortælle dig resten af historien om det. Ja, sådan, digge. Bare ham, Martin. Ja, sikkert du er gammel lort, det hele, hva'? Ja, jeg synes... Ja, Clausen, nu er den vist i orden. Ja, nu har den sunget sit sidste vers. Hvor er det altså sødt af dig, Maja. Det ser vel nok lækkert ud, hva'? Ja, det er det skam også. Yes. Vil du have en pilsner? Jo, men så skal det være en hurtig en. Ja. Nå. Halløj, unge mand. Dag. Hvor mor er henne? Carla? Carla? Ja, hvor... Det var bare et øjeblik. Hallo, Emma. Halløjsa. Nå, kommer du med en ny stamgæst, hva'? Har du set Carla? Nej, skulle jeg det? Jeg kom hjem bare for at hente min mappe, så fandt jeg Bimmer alene i hele lejligheden. Men hun er vel inde hos fru Olsen? Nej, jeg har prøvet at ringe på. Hun var heller ikke hjemme. Skal du have en lille en på morgenfesten? Nej, tak. Jeg har en kunde. Han sidder ude i vognen og venter. Så er du altså her. Jeg skal ansætte Bimmer som overtjener imens, hva'? Ja, hvis du vil. Det er bare til Carla kommer hjem. Han er mægtig nem. Ja, det skal jeg nok. Ja, skal du hjælpe Emma, hva', lille skat? Skal du det? Skal du hjælpe Emma? Dag, Maja. Kan der se forskel? Gud, er du der? Ja, hvor er ellers? Hvordan er det gået med Bimmer? Jamen, altså, jeg troede, at han var derinde. Ja, det vil sige, altså, jeg troede også, at du var der. Altså, jeg forstår ikke, hvad du siger. Jo, da jeg kom tilbage fra Clausens, så var døren låst. Låst? Vil det sige, at... Altså, tag det nu roligt, Carla. Jeg har da ikke min nøgle. Nå, jo. Jamen, skud. Bimmer, mors egen Bimmer. Hvor er du? Jamen, det kan jeg altså ikke forstå. Jamen, han sagde jo her i stolen, da jeg gik. Bimmer, lille skat, mor er hjemme. Bimmer, han er væk. Jeg var jo kun ude i sekund. Jamen, han er nok inde hos Olsen. Bimmer.
der er ingen hjemme. Det siger jeg dig. Hvis der er sket noget med Bimmer, så slår jeg dig ihjel. Så, Carla. Du har slået ham ihjel. Jeg ved godt, du aldrig kunne lide Bimmer. Jamen, Carla, dog. Hvad foregår her? Han har slået Bimmer ihjel. Bimmer er væk. Nej, jeg siger noget brøl. Nå, der ligger sgu så. Hun så op her. Nej, Bimmer, han er væk. Min lille Bimmer. Så I, Carla. Sådan en stor, fed dreng bliver sgu ikke væk. Nej, han lovede at se efter Bimmer. Jeg lovede ingenting. Du bad mig. Ja, jeg bad dig, og så lovede du. Ja, klap så I begge to. Hvis Bimmer er væk, må vi se at finde ham. Har I set Bimmer? Han er væk. Ja, jeg ved det. Jeg føler det herinde. Chat. Og en mor tager aldrig fejl. Altså, sådan en stor, fed dreng kan der ikke blive væk. Begynder du nu også? Ja, så kan du ikke tage sin mor, Clausen. Vi finder ham jo ikke ved at stå her og mundhugge. Så nu gennemsøger vi hele huset. Ja, ja. Måske er han oppe at spå. Skriv lidt mere, Karina. Det skal se naturligt ud. Det klør altså. Nej, nu må du fandme stå stille. Der er myrer i kransen. Det er et helt myrebo, de har flettet sammen. Bo! Er Bimmer her? Nej. Bimmer er væk! Måske er han faldet ud af vinduet. Nej, så skulle han ligge ned i gården. Det gør han ikke, da vi kom ved, Ellen. Ja, de er i hvert fald ikke noget brøle for. Du taler til en mor. Ja, vi må ikke glemme, Carla er mor. Jeg forstår godt, hvad hun føler. Nå, du har sgu da aldrig været mor. Nej, men jeg har været far. Nå, hvornår? Jeg tænker på dyrene. Du kan da selv huske vores lille snu abe. Åh, gud, ja, Adolf. Adolf, ja. Han var væk i 3 dage. Bimmer, han er ingen snu abe. Og alle regnede med, at han var stjålet. Ja, altså Adolf, ikke Bimmer. Der er Bimmer. Han er også stjålet. Jeg ved det. Han er stjålet og bortført. Ja, vi troede lige så bestemt, at Adolf var gået til Vivi's sektion i Sverige. Vivi's sektion? Ja, men da der så var gået 3 dage, så fandt vi ham. Hvor? Ja, han hang i halen i et træ nede ved kanalen. Så, Bimmer kan i hvert fald ikke hænge i halen nogen steder. Vi må se at finde ham. Kom nu, Carla. Ja, det er rigtigt. Kom. Vi må gennemsøge hele kvarteret. Ja. I kigger i kanalen. Ja, kom her. Du kan godt slappe af, Karina. Vi kommer ikke videre forløbig. Husk at lægge blomsterne i vand. De har kostet 55 kroner og er ikke betalt. Du bliver her, Meyer, hvis Bimmer skulle vende hjem. Og du sætter dig op i lejligheden, Carla, hvis nogen skulle ringe om løsepenge. Jeg har ikke en fregne. Hvis det er det, kan du låne hos Emma. Ja, måske jeg selv skulle gå over i rottehullet og forhøre mig om den mulighed. Der er ingen, der skal i rottehullet nu. Nu skal der ledes. Godt. Så går damerne over til kanalen og spørger sig for og kigger godt efter i vandet. Ja, hvis han er stjålet, ligger han da ikke i kanalen. Velkommen, Ellen. Nej, jeg kan se det for ham. Jeg ved det. Det er en af de her skøre kællinger, der rent med Bimmer. Jeg kan se det for ham. Ja, jeg går ned ad gaden den vej, og du, Clausen, går op på Torvegade og spørger alle, om de har set noget. Ja. Og jeg går med Carla op i lejligheden og trøster hende. Kom, Carla. Nej, der er ingen, der trøster. Har noget mod at snuppe en til? Her. Tag en til. Jeg garanterer for, det hjælper. Jeg har selv lavet det med hospitalsprit rene varer. Jeg har fået 2. Så, ned med den. Jeg tror, jeg besvimer, hvis den ringer. Hvor meget tror du, de forlanger for Bimmer? Ja, det ved man sgu aldrig. Måske en 5'er. Ja, måske 2-3 millioner. Er der noget med at spisekammeret? Hvis det nu sådan en kælling af dem, der stjæler børn. Det er noget så snedige. Hvad er det her? Det er kødrand. Og hvis hun så gemmer Bimmer længe nok, så kan jeg slet ikke kende ham. Det var ellers til Egon, det der. Og så kommer han måske forbi en dag som konfirmant. Hvem? Egon? Nej, min lille Bimmer. Og hedder noget helt andet. Brian for eksempel. Og så kan pludselig slå ned i ham. Her boede jeg som lille dreng og hed Bimmer. Og her blev jeg røvet fra min mor. Så, tag nu en til. Ja, eller så kommer han forbi som en stor, tyk, gammel mand med et stort fuldskæg. For at få sig en lille ind i rottehullet. Bimmer skal ikke have skæg. Det kunne Bimmer aldrig finde på. Se her, lille Carla.
her er et par beroligende piller. De kan aldrig skade. Nej. Kom, tag nu dem, kom. Og skyld ned med det her. Ja, kom. Sådan, ja. Og giv hende heller en til. Ja, kom, Carla, kom. Bare ned med det. Det dulmer, siger Olsen. Ja, ned med det. Ned med det, Carla. Ja. Sådan. Nej, nu må du altså ikke sige mere, Olsen. Ja, det er jo ikke dig, jeg er gal på, vel? Men nu har vi brugt en halv time til at flimte rundt efter Bimmer. Folk har sgu ikke nogen ansvarsfølelse mere. Det var ikke sådan, da jeg var ung. Tror du nogensinde, William blev væk for os? Jeg har ham! Det er jo ligesom til hjælp. Få en til. Ja. Hvad er det, Maja? Clausen har fundet Bimmer! Ja, det var sgu også på tide. Clausen har fundet Bimmer! Han har fundet ham! Hvem er det fundet? Carla, Clausen har fundet Bimmer! Nå? Nej, Carla, kom nu her! Kom nu, op med dig! Kom så! Jeg fik ham, sku! Åh, jeg vidste, det blev Clausen. Han har sporsans til omgang med dyrene. Min egen lille dreng, mors egen lille bimmer. Han var sgu stjålet. Se, kællingen havde den frækhed at køre rundt med ham, som om det var hendes egen. Sagde jeg det ikke nok? Ja, hvor fandt du ham? Det skal til politiet. Det er barnerov. Hun er barnerov. I skulle bare se mig liste omkring hjørnet op ved Torvegade. Først gik jeg den ene vej, men der var ikke nogen bimmer. Så den anden vej. Jeg kiggede ned i alle barnevognene og tillade mig efterhånden en vis opmærksomhed. Og så pludselig. Hvor? Over på den anden side af Torvegade, der ser jeg barnevognen med Bimmer. Det er ellers en nydelig barnevogn. Jamen, den har hun haft parat lige til at stikke ham i. Ja, hvor var så, Clausen? Hun var så fræk, at hun havde stillet barnevognen ude for en manufakturhandler, som om det var hendes egen. Men så skulle jeg bare se mig. Vips! Ud på kørebanen, lige ud for en stor bus og en kæmpe tankvogn. Bremserne de viner, men jeg når det griber barnevognen, og så er der ved at spurte tilbage. Hun har også givet ham andre bukser på. Nej, hvor er hun snedig. Og så var der bare med at komme omkring hjørnet, ikke? Og ned ad gaden, og her er vi altså. Så du, hvordan tyven tog ud? En ganske almindelig halvgammel kending. Altså, hvis det der Bimmer, så har han nu forandret sig meget. Ah, gud, han er Bimmer med det bollehoved der. Det er der ikke til at tage fejl af. Ja, drengen kan være modne, at de har noget igennem. Han lugter også, at han er nede. Måske har han gjort med lum, den lille gris. Altså, hvis det der er Bimmer, så er jeg Sofie Loren. Tænk, jeg synes nu også. Bimmer er blevet til en pige. Åh, ja, man hører jo så meget. Er du klar over, du har taget et forkert barn, Clausen? Ja, var det ikke det, jeg sagde? En mor tager aldrig fejl. Ha, det var hans varaner, han skulle aldrig tage fejl. Hvad er det, der er så morsomt? Ah, der er der forskel på varaner og børn. Netop. Ja, det ene barn kan da være lige så godt som det andet. Nej, der er kun én Bimmer, og ham ser jeg aldrig mere. Hvad fanden er det for et spektakel, I laver? Du har lige fået Bimmer til at sove. Bimmer. Hør, hvad er det for et barn? Jeg skal ind og se til dyrene. Det er en Clausen hugget hen i Torvegade. Ja, hvor skal du ind, Clausen? Ja, pas du bare dig selv, ikke? Du har ikke fået noget barn. Du er jo bare misundelig. Det barn skal i hvert fald stilles tilbage. Ja, og den, der tog det. Tak, jeg har taget min tørn, og dyrene, de skal fodres. Ja, men du er den eneste, der ved, hvor du tog hende. Ja, det er da ikke så svært. Kunne du ikke, Maja, hva'? Nej, altså, jeg ved slet ikke, hvordan man skal køre sådan. Det er da ikke så svært. Det kan da en værdig idiot finde ud af. Det er også dig, du skulle passe på Bimmer. Jo, det er også rigtigt nok, hvad Claus siger der. Nej, jamen, jeg ved ikke, hvor det... Jo, det er lige ude for den store forretning med de lyserøde brystholder i vinduet. Nå, den? Ja. Nej, jamen, den kender jeg ikke. Den... Ah, hvad er det for noget pjat? Nu har vi andre rendt rundt og let, så kan du vel også gøre noget? Ja, sen må komme i gang, Maja. Nej, jamen så, altså... Her. Bare afsted med dig. Se, hvor godt det går. Det klæder dig, Maja. Hende Bimmer. Gud, mit hår nu falder sammen igen, ligesom en pude. Hvad er det for noget buller? Ja, nu kommer jeg. Hjælp mig. Gem mig. De er efter mig. De er her. Kan du dyre hende? Så du selv. Hjælp mig. Gem mig. Mor. Hvad er det med dig, Maja? Altså, de lugter mig. Vi skal nok få fat i ham! Var det her, de sagde? Ja.
de for en helvedes larm? Det er måske dem, der skjuler barnerøveren. Så er det godt, lille dame. Hvor er det den unge fra? Men nu skal det ikke være fræk. Det er mit barnebarn. Hvad så med at forsvinde med afkommet? Vi har fået nok af børn i dag. Det er måske ham, der stjæler børn. Nej, det var jo en lille grim mand. Nej, nej, nu er de der. Nu lynser de mig. Nej, luk dem ikke ind. Nej, så er det godt. Luk op. Kan jeg sprænge døren, eller hvad? Gud. Nej, så bliver Egon tosset. Ja, lad os nu hellere få det overstået. Ja, det kan du sagtens sige. Det er ikke dig, der skal flås. Lad mig komme med ind. Så det rager ikke dem. Det var mig, der så ham først. Altså, kan man så få en smule ro? Det er lige før fiskene vender buen i vejret. Bruge, så er det den vej ned. Ja, og vi må hellere gå med ind. Ja, kom ind. Ja. Deres navn? Arnold Hannibal Meyer, med forlov. Er de sikre på, at det var den mand? De så ham jo selv med barnevognen, med min lille pylys. Jamen, jeg stjal hende ikke. Jeg bragte hende tilbage. Ja, for nu skal I bare høre her, politimand. Det begyndte sådan, at Bimmer... Bimmer? Er det den herre der? Mig? Må jeg være fri? Næ, Bimmer det. Bimmer er lige kravlet ind under sofaen. Bimmer, er det en hund? Bimmer er min søn. Nå, det er ham, der er barnerøver. Nej, vi troede, at Bimmer var blevet røvet. Nu skal de høre efter. Altså, det hele det begyndte med, at mit hår var fladt. Ja, og så troede Egon, at Bimmer var alene hjemme. Ja, og så fik Bimmer lov til at ligge i Emmas seng. Ja. Emma, er det den dame der? Nej. Det er min kone. Ja, måske jeg hellere må begynde med at fortælle, at vores vandhane skreg. Og så råbte vi på Meyer, og så kom Egon og troede, at Carla... Mit barnebarn hedder ikke Carla. Hun hedder Pylis. Hvem taler om deres Pylis? Der er overhovedet ikke nogen, der har sagt et ord om deres Pylis. Næ. Maja skulle have set efter Bimmer. Jamen, det var dig, der snuppede Pylis. Jeg er uskyldig. Hvor du ej. Du kunne have set dårligt efter ham, kunne du? Du skal tale kærligt til Maja. Se selv, hvor han ryster. Ja, jeg er uskyldig. Det var dig, der huggede barnevognen med Pylis uden for den lille butik med de store lyserøde brystholdere. Ja. De har ret, betjent. Det var denne mand, der stak afsted med Pylis. Nå, hvorfor stansede de om sig? Så kunne vi frifalde den ballade. Og jeg stod jo inde i forretningen og var ved at prøve en af de nye modeller. Og så de denne mand? Ja, denne mand, ja. Det var ham, der stak afsted med lille Pylis. Det kan blive en meget alvorlig historie for dem, min herre. Du må bede om deres fulde navn, fødselsår og stilling. Ja, ja, ja. Nu kan vi jo se, om kriminalassistenten vil tro på den historie. Ja, man har jo lov til at tage fejl, ikke? Ikke af to børn. Åh, jamen, jeg har jo forklaret 1000 gange. Jeg troede, det var Bimmer. Der er ingen, der skal fortælle mig, at man kan tage fejl af to børn. Jeg selv, far. Jamen, de lignede da hinanden. Ja, nu er ikke mere diskussion. Stig nu ind. Uh-huh. Og damen der med barnebarnet. Hvor... Ja. Ja, du skal også med. Ja. Men hvad med lille Pylises barnevogn? Øjeblik. Vent! Bimmer, hun har stjålet Bimmer! Hvad er der nu? Oh, ja, hun snuppede bare Bimmer og gik, mens jeg var ude i køkkenet, og hende her fandt under sofaen. Er det ikke deres? Nej, det kan de tro, det ikke er. Det kan hun lide. Bare stjæle Bimmer, og så glemme hendes Pylis. Værsgo! Hun siger, hun tog fejl af bukserne. Hun er farveblind, siger hun. Ja, den er god med hende. Er de nu også sikre på, at det er den rigtige? En mor tager aldrig fejl. Stig ud. Sagen er hævet. Nå, ja. Velkommen hjem, Clausen. Nu skal du have.